For snart 3 år siden var jeg med til at stifte et humanitært fodboldprojekt nede i det fattige vestafrikanske land, Sierra Leone. Det gjorde vi for at prøve på at skabe udvikling og forandring i et af de fattigste lande i verden. På nuværende tidspunkt har vi 40 medarbejdere i Sierra Leone, vi har 8.000 klubmedlemmer, og vi har fået et rigtig tæt forhold til de mennesker, som vi har arbejdet sammen med i de sidste 3 år. Vi har været rigtig stolte af og glade for projektet, fordi vi har kunnet se, at det har betydet rigtig meget for de mennesker, som vi har arbejdet med i det daglige. Desværre er der sket det i Sierra Leone, som der også er i Guinea og i Liberia, at de er meget, meget hårdt ramt af Ebola. Og det betyder selvfølgelig, at vores medarbejdere plus de familiemedlemmer, som vi kender rigtig, rigtig godt dernede, de lider. Forstået på den måde, at hospitalerne er lukket, eller hospitalerne er brudt sammen i Sierra Leone, skolerne er lukket på ubestemt tid, og fødevarepriserne er steget til det dobbelte. I og med, at vi har et lille projekt, hvor vi er meget tæt på vores medarbejdere, vil vi rigtig gerne prøve på at hjælpe dem igennem den her forfærdelige katastrofe, som det virkelig er for dem. Derfor er vi helt vildt glade for, at Pitstop i Herning har sagt ja til at lave et støttearrangement, hvor de indtjente midler vil gå direkte til vores medarbejdere i Sierra Leone. Derfor vil jeg vanvittigt gerne have, at I dukker op den aften. Det er lørdag den 25. oktober fra kl. 8 til cirka 11:30, hvor der vil være live musik, der vil være alle mulige forskellige konkurrencer, og der vil selvfølgelig også blive et filmklip nede fra Sierra Leone. Så endnu en gang en opfordring til at dukke op, til at komme forbi og til at støtte vores medarbejdere i Sierra Leone under Ebola-epidemien.